God eftermiddag, Odense, og velkommen her i Odense Ny Bankocenter til Fejdergala 12. Det var en stor fornøjelse at byde velkommen her i aften til et program, der byder på 17 spændende kampe. Der er annonceret 18 kampe på vores fejdprogram, men kamp nummer 4 er desværre udgået på grund af sygdom. De første kæmper er klar, og kamp nummer 1 står imellem, skal vi sige, det er shoot fighting. De kæmper en omgang af 5 minutter, og det er ikke tilladt at slå, når de er på gulvet. Fra MMA i Esbjerg vejende 73,5 kilo. En stor hånd til Joachim Pausen! Det er godt, Joachim. Ja, så er det.